Tårnfalken genkendes på sine spidse vinger og lange hale. Den er en lille rovfugl med en længde på 34 cm og et vingefang på 65-80 cm. Oversiden af fjerdragten er rødbrun og har en flot lys spættet underside. Man kan nemt spotte rovfuglen over åbne områder langs udkanten af byen eller ved motorveje, hvor den næsten står helt stille i luften med baskende vinger og udspredt hale. I denne position søger den sit bytte, som hovedsageligt er mus, men den går også gerne efter småfugle, insekter, padder og andre smådyr. Om vinteren sparer tårnfalken på energien og skifter derfor dens jagtteknik fra flyvende til siddende på et hegnspæl og venter på, at byttet kommer forbi. Tårnfalken er en hulruger og ruger derfor i hulrum, i klipper eller i gamle træer. Men også i byen kan man se dem i kirketårne, høje bygninger eller opsatte falkekasser. Antallet af unger er forskelligt fra år til år. Det kommer nemlig an på, hvor meget føde hunden modtager op til æglægningen. På den måde skal tårnfalken ikke bruge energi på at fodre unger, der ikke er føde nok til. De fleste tårnfalke bliver i Danmark året rundt, men nogle trækker sydpå til Tyskland, Holland eller Frankrig for at overvintre.